og voksne, kære julemænd og julekoner, og selvfølgelig alle nissebørn, der prøver at holde deres ømme ører varme med deres nisseure. Velkommen og rigtig, rigtig glædelig jul til jer alle sammen. Nu er det endelig blevet første søndag i advent, og vi skal tænde det første lys i adventskransen. Og så skal vi også tænde noget helt andet, nemlig det helt store juletræ, hele byens juletræ, lige her på Rådhuspladsen. Og lige her på Rådhuspladsen har vi gjort klar til jul igen. Vi har nemlig pyntet det store træ med 700 lys og 100 store, smukke julehjerter. Og måske er I her for første gang, men jeg ved også, at rigtig mange af jer kommer her hver eneste år. Det her det er faktisk nummer 97. 20. gang, at vi tænder lys her på Rådhuspladsen. Så når man står her, så kan man også godt mærke, at julestemningen kommer lidt over os. Og det er jo ikke lige sådan en træ, man kan have stående derhjemme, selv hvis man skulle få lyst til det. Det vejer 8 tons, og det er 23 meter højt. Og juletraditioner, de er rigtig vigtige. Og bortset fra, at Rådhuspladsen er lidt mindre i år, end den plejer at være, så er alt, som det plejer. Julehjerterne, de er selvfølgelig fra Børnenes Kontor. Og netop Børnenes Kontor er faktisk en stor og vigtig del af den her juletradition på Rådhuspladsen. Og nu skal vi have tændt juletræet! Kyle! No, it's over! That was so